Kernefamilien. I 1950'erne kernefamilien var mor, far og børn. Nogle familier havde lige mange børn. Husmor i 1950'erne. Moren skulle passe huset, de huslige pligt og børnene. I 1950'erne. Faren var forsørger for hele familien og tjente derfor til faderen. Skilsmisse var slet ikke en løsning i 50'erne. De levede og gjorde tingene på en anden måde. De opdeler opgaver. Far forsørger, mor klarer de huslige. Vil du gifte dig med mig? Hvorfor forandrer familielivet sig? Kvinderne begyndte at arbejde, da velfærdsstaten tilbød børnepasning. Derfor kunne kvinderne begynde at sørge for sig selv, og derfor begyndte man på ikke at gifte sig, fordi man ikke behøvede en mand til at forsørge familien. Pigepillen blev udviklet, og den fri abort indført i 1974. Det resulterede i, at man selv kunne bestemme, hvor mange børn man vil have og hvornår. I dag findes der 37 forskellige familieformer. En familietype kunne fx være mor og børn eller homoseksuelle par. Alle ved godt, hvad en rigtig kernefamilie er, men de fleste lever bare ikke efter det. Børnefamilierne er blevet større de seneste år, men der er flest små familier. 4 ud af 5 i 2011 havde 1 eller 2 børn, det vil sige 41%. 14% med 3 børn. 4% med 4 eller flere børn. En stigende grad på familier uden børn. Fra 1980'erne til 2000'erne er det kommet dobbelt så mange enlige mødre. 4% af hver fødselsafgang bliver født af enlige mødre. Skilsmisser. Antallet er fordoblet de seneste 50 år. 3 ud af 4 børn vokser op med begge forældre. I 2002 var hvert tredje barns forældre skilt. I 2005 var der 55%, der havde begge forældre. I 2011 var der 27.000 børn under 17 år, der levede uden begge forældre. I 2012 er der 23% af børn uden begge forældre. I 9 ud af 10 tilfælde er det moren, der bliver omsorgsperson, når forældre flytter fra hinanden. Men fælles forældremyndighed er mere og mere udbredt. Regnbuefamilien. Nogle vælger familieform regnbuefamilie. Det er en form, hvor for eksempel Gustav finder en mor til barnet og vælger fra start at få et lille barn.